Som vi skal lave en challenge. Den var ikke Den er med de der træer og chili. Og chili. Salat og det jeg ved ikke hvad det der. Og kylling. Og kylling. Ja, fuck det noget. Og vi skal lige lukke til det. Ja, for helvede. Okay. Ja. Jeg tager noget til dig. Ikke så meget. Jo, lidt. Jo. Ja. Nej, Jo, så meget. Godt her. Okay, vi tager sådan en skærsefuld, fordi altså, det kan godt være, at den ikke ser så meget ud på kameraet. Jamen, det er altså meget. Er det her lille? Nej, det er lidt mindre, ikke? Sådan der. Sådan der. Okay, det ser ikke så meget ud, men det er ret meget. Ja, det er faktisk rigtig meget, skal jeg 3, 2, 1. Jeg har lige brækket mig. Nej, det var okay. Det var okay. Det var okay. Så lige noget vand til mig, Julius. Og det kan jeg fandme. Lige noget vand til mig. Det var fucking klamt. Ja. Har du kommet noget vand? Ja. Ja. Det skal I prøve det her. Fuck, det smager lige klamt. Ja, vi skal ikke købe det. Vi skal ikke købe det. Nå, videoen af, Julius. I skal ikke købe det her. Vi ses i næste video. Tak fordi 10 subs. Vi ses. Hej hej.